så grad ser det ikke ud til at blive om et nederlag overhovedet til Silkeborg, der har fået etableret et godt pres, og Molo har fået styr på tingene og styr på et mål. 1-0 til Silkeborg mod FC København. Molo får med lidt løjere tris og banke sin første kasse ind for Silkeborg, og det røde hjemmehold kan lige pludselig drømme om en kæmpe ikke bagved 4-0 i pausen, som vi var mod Brøndby. De har også først været skåret hjemme. Men Helinius får en god bold, der løb på Sanjashov efter ham. Det er tidligere i sæsonen. Dessler helt ind i feltet. Men Jakob Thomasen har også vist det et par gange, han kan sparke ud fra her. Byens anfører. Junker på spil igen. Han overlader den til Paul Blume. Og Ibrahim Moro kommer lige nøjagtigt. Så røde bagrummet. Michael Ure, der har øje for en ting, og det er målet. Mark Moro med en glimrende aflevering frem mod Robert Skov. Ja. Der var en tosbæs bredde for at kunne tage den med. Og det vi talte om Robert Skov i optakten, ikke? Han er deres helt... Kadri bliver sendt afsted. Ikke offside på Kadri, der gerne vil skære ind i fældet. Stadig Kadri. Moro kommer godt tilbage. 3 sekunder. Sådan. Troede ellers det med tal, det var din sag. Ja. Gammelby. Fodboldholdet for håndboldbyen kunne godt bruge en time-out nu. Vi har fået snakket tingene igennem, fordi de meget... Plads herude. Bordic tilbyder sig egen og lagt sig over i venstre siden i øjeblikket. Der er plads til Gammelby. Kommer til. Og lad os lige her indledningsvis kigge på den her stilling, som den ser ud lige nu i situationen allerede nu med Bøjsen. Jeppe Brandrup går med indenom. En svagt indlæg fra højre bakken. Så god AGF, tror jeg, det må jeg sige. Nej, jeg tror, der har været en træning eller to, Frederiksen, men der var du selvfølgelig ikke. Nej, det kan jeg garantere dig for. Sit absolutte topniveau frem igen. Modo kigger op. Den ligger der. Linus! 1-0 til gæsterne fra Silkeborg første gang. Det er for alvor. Skidlatse. Modo kigger efter Robert Skov. Kan han få den til sig? Kan han godt, så det er også. Udmærket. Kramer, som jo har en fortid i Randers, hvor han er opfostret. Ibrahim Moro. Ambitiøs aflevering. Rammer Gammelby fint. Godt arm. Så meget kvalitet på sit indlæg. Kommer ind i banen og rydder op for Silkeborg. Christian Nørgaard, Halimi, og falder lidt ud her i sidste 5 minutter. Han får en hård medfart af Moro. Jeg vil sige, at jeg også gerne have en mere dribbelse ind i en blink ud. Moro, der kan ligge og fordele boldene. Spomenuti i Odenzel koji je 5 puta slavio. I tom spisku valjalo bi dodati još i Aalborg koji je 3 puta triumfovao baš kao i... Trekker de tempo ud og holder bolden i gang, eller prøver de at holde AGF presset langt tilbage? Altså, hvad er strategien nu? Aby se k tomu míči dostal a naopak Jakobsenovi zabránil tomu obranému zákroku, ale nestalo se. Fantazie porání Jakobsena. Uky to myslel, dal Salkvist. Hlčeků centr Puky sklepával a noha vypadala nebezpečně. Og ikke nogen, der dækkede venstrebakken op i et hisset løb. Han tog i stedet, bliver det klassisk langt indkast igen for Nielsen. Moro hitter væk. Mark Petersen har været sikker. Hello.
Michael løber lige ind i en dørmand her i Molo. Så de har fundet de tre andre uafgjort, og tre sidste er blevet til nederlag, så det er helt tæt mellem de her to mandskaber.